huske mit polterappen. Du sagde, at det havde været en rigtig grim oplevelse. At du følte dig som mobben. Jeg følte lidt latte. Det gjorde mig lidt, fordi jeg havde ændret mig. Ja, fordi og de grinede af mig, fordi jeg gik med paryk. Ja, og fordi... Og de grinede af mig, fordi jeg lige pludselig tegnede min læber sådan her, eller ja. Jamen, jeg tror bare heller ikke, de vidste måske ikke, hvad det betød for dig. Måske der hed Nicole Stockholm på at finde på at sige, hold din kæft. Fucking bitch. Men a proper doll don't do that kind of thing. She does like, oh. Det gjorde dig stærkere, skat. Ja, yeah, mange. Og prøv at høre, husk nu, at du er super fantastisk. Ved du hvad, det gav mig sådan en flashback, at her i mit dukkeliv, mit voksenliv, at sådan her er det også stadig. At der faktisk også er mobning blandt voksne, fordi nogle gange synes jeg, der er super meget. Der er super meget fokus på, at der er mobning omkring det her med unge og skole, sådan, men der er faktisk rigtig meget mobning blandt voksne. Voksmobning er det største. Ja, og det burde det jo ikke være, fordi vi burde jo vide bedre.